Nu. Jeg fatter ikke om pis af nogen som helst ting. Da jeg var i jeres alder, der var stamhammerne, pishammerne beruset kl. 23.30, der gik jeg hjem. Men I starter nu. Nej, vi har været i gang siden kl. 12 i dag. Ja, det var kl. 12. Vi har bare givet gå hjem med nu. Er det nede i Sønderjylland? Jeg bor i Ribe, men altså, jeg går Ribe. Okay, vi er dernede. Nej, men... Vi startede på Aalborg, der var kl. 12. Ja, Fra Norge. Hallo. Jeg er ikke flakmand. Nej. Det må blive sagt. Men prøv, lyt da for helvede, jeg siger. Det der er ved det, det er, starter man klokken 12 om natten. Med uger og handler og handsker og piller. Det er jo fuldstændig... Nej. Jamen, det er sådan, vi gør det i Norge. Det er så koldt. Det er jo pissehamrende. Ja. Men det er fint det nok. siger vi bare. Men starter kl. 11:30 om natten, der går man i byen. Ja. Du siger, hele næste dag, den er blackout. Nej. Du siger, jeg er ude og finde rav i morgen. Tidlig kl. 7:30, ikke også? Ude i Blåvand, ikke? Den ligger I bare... Nej. Og det er fint nok. Jeg skal op og gå for Hvor fanden står I ud af dagen, mand? I starter kl. 11:30 om natten, men I er jo fuldstændig skingerne åndsdag i jeres Vi startede jo kl. 12 om formiddag. Om middag. Vi startede kl. 12 middag. Kan du en dag også? Op i morgen og gå på arbejde. En anden dag fandt du inde på min ski arbejdsplads, fandt det ud af en dag Det skal jeg gøre. Jeg skal det ikke der. At lige pludselig, da jeg sagde, jeg rejste mig op inde i kantinen nede på arbejde, så sagde du, vi kraftedeme skikkerne sindssyge herinde, sagde så. Kom med, jeg er en gammel røvhul på 60 år, men ved du hvad? Dig, ved du hvad? Hvor fanden er nede og hak med en sygdom? I løbet af 10 år. I får gik i jeres tommeltot. Ding. I ser med den pis mobiltelefon der. Og dig. Jeg så jer over. I kraftedeme kørt rundt med. Og kraftedeme at se jeres tatoveringer, fordi I 10 graders frost var der oppe i byen og sådan noget. I skulle se den skide tatovering. I givet 6.000 kroner for. Den skulle vi simpelthen bare se. Den der tatovering, I har fået der. Det var minus 10 grader deroppe i byen der. Vil jeg prøve at sige, du er syg i 14 dage nu. Ja, hvorfor? Fordi vi skulle se den der. I kraftedeme da ikke rigtig kloge med. Og ved du hvad? Der har nogle generationer, som er simpelthen... Jeg prøver lige at høre. Gik dit her tommelfinger. Det der, som træber. Jamen, hvad sker der? Ja, men vi har jo det der med det her mobil på. Og vi fik gik i vores fingre og sådan noget, fordi vi skulle... Ja, hvorfor har I fået underlivsbetændelse? Og det... Ja, men vi skulle jo vise, da vi kørte op igennem skolegang. Vi gik i 6.000 for sådan en skid tatovering. Det er alle, der se den tatovering der, ikke? Alle skal se den tatovering. Vi skulle da give 6.000 for den, for helvede. Jamen, skal jeg se den tatovering der? Den er der. Jeg har ingen, og jeg får aldrig nogensinde tatovering. Men jeg har kæft, det er sygt. Hold kæft, det er sygt, mand. Der er nogen, der også har tatovering. Nå. Ja. Hallo? Der er nogen, der har en tatovering. Nej. Nej, men I er mønsterbørn, jer der sidder her. Jeg fortæller bare, hvordan samfundet er i dag. Det er helt forfærdeligt. Og ved du hvad, min bedste kammerat, det er Jan Gindberg. Nej, hold nu kæft. Hvem er Jan Gindberg? Den er ikke komiker. Han er de bedste med højt og tale for nationen om fredagen før i tiden. Jamen, hvordan skulle jeg vide det? Ja. Jan Gindberg. Nej, ved du hvad, jeg er lige ude og... Du ved, der er en hyggelig Jeg er lige ude og hygge mig i aften. Jeg har min gamle Ronson her fra 1973, og slår mig ned til at blive millionær. Nej, det var ligesom en frugtslag. Du går bare ned, så bliver du millionær. Mens du slår mig ned, så bliver du millionær. Det er en eller anden, jeg så en eller anden skilt derovre på
kl. 23.30, ikke også? Jamen, der var der et eller andet. Jamen, jeg ved ikke, om det er noget happy hour eller sådan noget. You what, you bet you good the time now. Jeg ved det ikke. Gå over og kigge efter. Hvad hedder du? Det var ikke mig. Så kigger jeg på. Det er lige meget. Jeg hedder Bjarne. Hvad hedder du? Jeg har en tatoveret. Dit navn står der på banden. Dit navn? Nej. Hvad står der? Hvad hedder? Nej, Bjarne, det er et pænt navn. Hold da kæft, det er godt. Ja, det er derfor, jeg viste. Ja, det er godt. Nej, det lyver, Bjarne. Ja. Nej. Det er et fint navn. Ja, det er det da. Og vi har været i by siden kl. 12. Ja, nej, 12. Nej, formiddag. Men uagtet hvad jeg fyrer af i min halvbrænder og sådan noget. Men er der en, der i vores lille bitte lukkede selskab vil give mig ret i bare en af de ting, jeg sagde? Det skal jeg gøre. Det gør jeg. Ja, faktisk Jeg synes, det er nederen, at folk de går i byen kl. 5. Og så sover en dag væk i deres brænder. Ja, det vil give dig. Men det gør vi jo heller ikke, også der sidder her. Der er nogen, der gør det. Det er jeg helt sikker på. Altså, nu har jeg selv hund derhjemme. Han skal sgu Jeg derud, kan du. købe den der hue der, var. Det er en, Det var bare lige for at se dit hår. min svigermor har syet den. Jamen, bare lige for at se dit hår, for jeg har jo ingen. Du har ikke noget. Ja, Jonas, jeg synes, du må vise ham dit hår. Din har mit Jonas, hår. af med hunden. Nej, jeg beholder skuen på. Det er pissekoldt. Hunden af, Jonas. Men jeg tror, du har et problem. Hvorfor? Hey, Bjarne, skal du høre? Du ryster Bjarne. helvede. Ja, jeg fryser. Det er den abstinenser over ved dig. Bjarne. Din land. Kæft, jeg arbejder ved fremmedlæggerjon i 10 år. Fremmedlegion. Jeg kan godt se på folk, whatever, hvor de kommer fra. Hvor kommer jeg fra? Nej, det er ikke noget med det at gøre. Det er ikke noget med det at gøre. Men med dit ryst på dine hænder, der er du abstinenser. Bjarne. Jeg ryster sgu ikke på min hånd. Det sjove det er, dem der hedder Jonas i vores omgangskreds, de går med hue. Begge to har hue på. Jonas og Jonas. Jeg var med begge til Bjarne så. Jamen, jeg har jo ingen hue.